Så er der sneboldskrig. Ej, hvor helvede. Ej, okay. Jeg vender mig lige ud af det her. Du er god til at ramme, Julian. Okay, det er godt, det er godt, det er godt. Er nu, okay. Ej, var det godt? Ej, var det godt, Pia? Hvorfor virker ikke det? Ej, var det flot, Pia? Jeg filmer. Prøv at se, hvor højt op den er. Ej, hvor er I dygtige. Den brænder. Piger, I står et rigtig dårligt sted. Ej, Julian! Lad være med at være så nederen. Piger, skal jeg bare slukke for videoen? Karo, skal jeg bare slukke?